start. Okay. Nu har der været 3 YouTube-videoer Okay, nu starter mig og min ven. Sig lige dit navn, Mads. Mads. Okay, min ven Mads. Og lad os bare gå i gang, fordi vi har ikke lige så meget tid. Undskyld, min skærm er lidt sort, fordi den er ret dårlig, men vi har det fint. Ja. Min ven. Se, min ven er lige der. Hej, hej. Alle sammen. Se, nu holder han. Hallo alle sammen. I dag laver vi en YouTube-video, og vi sender den lige ind i YouTube først. Og Det her er teardown, ja. Mads, min ven, siger lige for os det. teardown og så forskellige ting. Ødelægge bygninger. Ja, du kan sådan ødelægge alt. Ligesom se. Jeg kan også køre i den her bil. Og ødelægge den her. Hej Mads. Jeg går lige ind i den her. Nå. Nå ja. Pølser. Jeg ødelægger lige ham her. Jeg tager lige alle pølserne her og sådan noget, så nu har jeg Ja. Det var meget nemt. Jeg døde bare lige med 2 skud. Okay, så starter jeg bare lige. Februar 7. Min ven er lige derovre. Han har det ting. Jeg kan se, du ødelægger ting. Og der min ven er se, han skyder med sin drill. Ja, jeg skal lige drill ting. Skyde alle tingene. Du skal lade være med at sige de der ting. Bare fordi, så andre folk kører det. Dem, der sidder i YouTubers. Der vil lave det. Ja, 5 millioner likes. 5 millioner. Jeg ved godt, you comments nummer tricked. Oh my god. Jeg fandt den lige der, man. Den er tricked. På min skærm. Okay, jeg spawner en båd, ligesom Mads. Bare det gå. Jeg fandt den bare. Oh my god. Så nu skal jeg op i denne her båd. Mads, jeg skal lige se dig igen på min YouTube, for jeg opdaterer. For jeg... Der. Men ser de ikke min skærm, ser det kun din skærm. Okay, det er min venners. Ja, det er bare... Mads! Jeg skal køre den her virkelig hurtigt væk. I'm calling Mads. Hvad er der her? Min båd, den er ved at synke. Hjælp! Tak for land. Jeg sagde jo.
Jeg skal ind i den her bygning, Mads. Ind i. Ja, vi har så meget crazy show. I skal bare lige høre, det her er virkelig meget til at lave. Det er virkelig sjovt. Du kan pipebombe alle ting. Se, du kan bare smide de her pipebombs. Se selv. Vi skal lige se, mens han ødelægger meget der. Ja, han står lige der. På der bark. Du skød en lige ved mig. Look at det. I'm in dump truck. Det gør vi altid. Vi hører sådan ikke på os selv. Ja, det gør I. Okay, jeg skal lige lave YouTuberne. Vise, hvordan man gør sådan der. Nu Ja, vi gør lige sådan her. Ja, vi gør lige sådan her, sådan noget. Supermarked. Ja, vi tager supermarked. Vi vil sådan gerne have supermarked. Ja, det er ikke sådan crazy ret sjovt. Men I kan godt høre mig, men I kigger kun på din skærm, og det er fint, synes jeg. Mhm. Jeg venter til du spawner sådan. Det er bare lige min ven Mads. Ja. Det er fordi, at den her, så der... Der kommer Mads. Se. Det er fordi, den her først i... Det er fordi, den her er gammel. Så skyde en rifle. Banana. Bip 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 bip. Peppa. Jeg skal... Hvad sagde du lige? Soda pop, drenge! De er så ulækkere! Nå ja. Okay, det var bare lidt for mærkeligt. Skyd! Ja. Ja, han løber lige derover. Så lige en rocket launcher der. Ja, masser! Pas på missilerne. Pas på missilerne. Woo! Jeg optager lige YouTube-videoen, hvor jeg er inde i den her kran. Jeg tager lige YouTube-videoen. Se. Og jeg henter lige en truck rocker. Altså, jeg kommer med en truck her lige om lidt. Oh my god. Vi laver en god YouTube-video lige nu. Ja. Før vil jeg også virkelig gerne have nogle likes. Jeg tager lige min traktor.
subscribe to the video. Damas. Hi, Magic. Nu driver en propane truck. Er du klar til at spamme en propane truck ind i en bygning? Er I klar, dem der ser mig spammer en propane truck ind i den her? Vi kan også sende fly. Ja, vi kan også på et fly, det er meget sejt. Men det er bare hårdt fly. Ja, det er min far, der ved, hvordan vi flyver den så. Ja, det er kun hans far, der Drive the what the heck saying the What the shit is doing here? Oh. Tak. Jeg sætter lorte lige her, mand. Jeg prøver at gå ind i den, imens du ødelægger. Men jeg har min sniper rifle i min hånd. Okay. Vi har ødelagt den endnu mere end før. Ikke på den. Jeg kan nærmest. Ikke på min skærm, hvor meget jeg har ødelagt, mand. Ja, jeg ved det godt. Min ven Mads, han er sådan crazy med at ødelægge ting. Jeg elsker at ødelægge ting på spil og sådan noget. Okay, han elsker det. Bare lige venner. TTMR. I kunne godt høre mig, men jeg håber højt. Ja, det kan godt høre min ven. Det kan godt høre. Hvis I ikke gør det, så vil jeg bare sige, at det er bedre end her. Nej, det har jeg ikke rigtigt. Men I gør det. I giver nogen like. Så vil jeg bokse ihjel i kinden. Det er også en joke, men det gider jeg ikke at have. Håber I giver 500 likes. Vi håber I vil. Og vi vil have så mange likes, at vi vil gerne have Ja. så mange, at videoen crasher i stykker. Ja. Op. Jeg holder lige en pause med den her minigun, for nu skal jeg på. Ja, gør det, Mads. Ja, gør det. Gør det. Gør det. Det her til brand. God idé. Ja, nu brænder det også. Hvad er det? Nej. Vi skal tilbage til den her rifle song. Mens min ven Mads gør det der, så rifler jeg lige den her rifle. Oh my god. Der er masser af ild, som der er lige spadet, så lige. Ja. Så hvis I spiller det her, så pas på ikke at brænde det i stykker. Ja, pas på ikke, at de går for tæt på den der ild, I kan se. Lige her og se, der. hvad der sker på mit liv, mand. Jeg dør. Ja, se hvad der sker. Han dør. Jeg går ind og hjælper ham, ikke? Jeg er ikke død. Nå ja. Hej. Det gør du. Ja, det er lige meget. Han klarer. Sådan. Oh my god. Nej. Det er fordi jeg døde. Op. Jeg kører lige.
Ja. Og I kan godt se, at der er ild. Men vil I høre noget sejt, guys? Ja. Jeg kan godt se det! Og det her er et vildt godt spil, Teardown. Det er så godt. I skal prøve at spille det. Ja, bare smash den like-button. Og spil det så meget, at I nærmest dør af spillet. Det er så godt og så sjovt. Og sig til jeres mor og far, at I vil have det. Teardown. Yeah! Man kan finde det på Steam, hvis I har Steam, så kan I lige præcis finde det på Steam. Og hvis I vil have det på PlayStation, og hvis I har en PS5, så bare smash det. Okay. Så har I skånmord, men ikke i PlayStation. Kun i computer, hvis I siger det nu. Men det er et vanvittigt spil. Ja, jeg prøver lige nu med Mads. Han laver forhindringsbaner til mig. Og jeg skal prøve at undvære de forhindringsbaner, ikke? Og du skal ikke dø endnu. Det her er den sidste. Hvis du dør en gang, så er jeg sikker på, at de ikke. Så du må ikke dø i nogen af os i kursen. Jeg dør heller ikke lige nu. Boo, boo. Vil I se mig køre en semi-truck ned i vandet? Det tror jeg gerne vil have mig. Ja, for det er sick. I hopper bare ud af bilen, Hvis I er lidt bange, så hopper jeg helt ud af bilen. Men lad os lige få et Mads Sliber. Lad os lige ramp ned. Og Mads han har lige en brandbil. Wow. Se, det var vildt. Lad os... Der kommer han. Hej, Mads. Ja, man kan slet ikke drukne. Men man kan godt dø, hvis man er for meget. Jeg har set den her Lamborghini. Bare i gang med at bare 3 år. Okay. Hvad sker? Min hal. Den går ud. Jeg kan se Mads derovre. Og min Lamborghini har det ikke godt, Mads. Har du hele tiden sat bomber her? Laser dem. Jeg er stadig ikke sæt på. Ja. Fanden, jeg undskyld, jeg døde. Jeg var bare for tæt på en drum med at skubbe med. Det var ikke for godt. Men se hvor meget vi er stadig. Ja. Ja, det kan være sådan. Skal lige køre ind i. Jeg går lige over til Mads. Mads. Min gode ven. Vi leger hele tiden, hvor vi når han eller ikke, så leger Vi skal også sige, hvad for nogle våben. Jeg holder lige nu en minigun. Jeg holder lige nu en lasergun. Og jeg holder en sniper nu. Og en shotgun. Og noget snor. Og planker. Og sådan en, der flamer. En bunker buster. Og en hammer. En slashhammer. ja. Så alle sammen, lige om lidt skal I subscribe. Fordi det her bliver en verdens bedste video i en uge. Så min ven lige står der. Skal vi ikke putte noget lys, ven? Ven, jeg skifter. Skal vi ikke have det lidt hyggeligt for YouTuberne?
Nu sender med sin bunkerbuster. Er I klar til at se? Ja, se, den kommer der. Jeg sender også lige nogle bunkerbusters. Og en der. Ja, det gør! Vi skal sejle stjort, wow! Men skal vi ikke snart finde en ny bane? Jo, skal vi ikke det? Næsten ikke mere, vi kan have mere. Bro, that is good! Ja, vi vælger forskellige baner. Ja, på videoen. Så... Ja, stop lige optagelsen. Ja, vi skal spille ny bane, for der er næsten ikke mere, vi kan ødelægge. Halløj!